laver dramaleje, sådan nogle slåskampe. Vi slås med sværd, våben, vi skyder med pur pil. Vi har lavet, hvad det hedder, historier. Indgang, det er hvad vi sådan har lavet. Sjoveste, det er nok da første dag vi kom. Der lavede vi tre dramaleje, historie og kamp. Og ved vandtårnet, der lavede vi flere forskellige kampe mod hinanden. Det er nok det, der jeg synes, der var sjovt. Jeg havde forventet, at det ville blive sjovt, grineren og skægt. Og det er det. Det bedste på rollespilholdet, det er, at vi slås med sværd. Og vi laver griner meget. Første indsigt, det var jeg tænkte nye venner, nye ting. Ja.